ikke nødvendigvis det der med at have den perfekte krop og kunne løbe et halvmaraton, nødvendigvis er kendetegn for et godt helbred, vil jeg sige. Nej. Man er i et sundt miljø, måske. Jeg ved ikke, om sådan noget forurening og sådan noget i byerne også kan have indflydelse på det, eller... Og man spiser sundt og ikke drikker for meget, ikke ryger for meget. Kroppen siger nej til, at vi går ud, hvis du er for tynd. Ja, lige sige, altså, specielt for kvinder. Altså, jeg ved i hvert fald, hvis man er undervægtig, så kan man, altså så, i hvert fald som en kvinde, så vil hun ikke være frugtbar mere, tror jeg. Jeg har aldrig tænkt over, at det kunne, at undervægt også skulle gøre det. Det er altid overvægt, man hører om. Men for kvindens vedkommende, så er det helt klart, altså både at være for tyk og for tynd. Kender der på stykker, der har været der. Men altså, jeg synes i hvert fald ikke, jeg har hørt om mange tilfælde. Hvad tror du? 20% eller sådan noget? Ja. Det er mere. Ja, det er mere. Det tror jeg. I hvert fald, jeg ved ikke. Hvad fald... har haft det? Tror du det? Det kan sgu godt være. Det tror jeg faktisk. Er det en af de sygdomme, som bliver i kroppen? Det er det ikke vel? Nej, kan man ikke godt... Det er sådan noget, ikke? Altså, det er jo en eller anden form for infektion. Ja. Det er en eller anden form, jeg tror, det er en virus eller en bakterie eller sådan noget. Ja, okay. Jeg mener, at, altså, at faktisk godt, det kan have nogle konsekvenser for fertiliteten. Det tænker jeg også umiddelbart, at det måske kan føre til, at man ikke kan få børn i værste fald. Man bliver nødt til at, der tror jeg også bare, at man er nødt til at tage den der... Ja, det skamfulde opkald der. Ja, lige præcis. Og så skal man lige holde en pause med ubeskyttet sex, indtil det sådan er ordnet, måske. Ja, det er nok en god idé. Og man skal da i hvert fald ikke have sex med nogen, man ikke kender.